Se her. Så nemt er det at åbne det nye låg fra den gamle fabrik. Du kan bare trykke videre nu. Det er altså slut. Der kommer ikke mere nu. Nå, så tager vi lige et glas mere. Ja, det var sørme lige så nemt. Lad os prøve en mere. Nå, men det var så den med appelsinen. Yes, den prøver vi også. Den var mindst lige så nem. Interessant. Ja, så er vi færdige med at vise det, vi skulle vise. Rigtig, rigtig gode, nemme låg. Skruer dem på igen. Lige så nemt. I er her stadig. Hvorfor bliver I hængende? Yes. Nå, men jeg er altså for længst gået i gang med at rydde op. Og så brødet der. Yes. Og så mangler jeg bare tør. Altså, er I her endnu? Jeg tror, det er ved at være på tide, at I smutter. Det gør jeg i hvert fald. I kan blive hængende, hvis I har lyst. Hej hej.